Mens Jesus var på vej op til Jerusalem, tog han de 12 disciplene til side og sagde til dem: Se, vi går op til Jerusalem, og menneskesønnen skal overgives til overpræstene og de skriftlærde. De skal dømme ham til døden og overgive ham til hedningerne for at blive spottet, pisket og korsfæstet. Men den tredje dagen skal han stå op. Der kom moren til Zebedeus sønnerne til Jesus med sønnerne sine, knælte ned og ville bede ham om noget. Hvad vil du? Spurgte han. Hun svarede: Siger de dit rige, skal disse 2 sønnerne mine få sitte ved din side, den ene på højre og den andre på venstre side. De ved ikke, hvad de beder om, sagde Jesus til dem. Kan der drikke den kalken, jeg skal drikke? Det kan vi, svarede de. Jesus så til dem: Min kalk skal der nok drikke, men at sitte ved min højre eller venstre side, det er det ikke min sak at give. De pladserne tilhører dem, som min far har bestemt dem for. Da de 10 andre hørte dette, blev de sinte på de 2 brødrene. Jesus kaldte dem til se og sagde: Det er ved, at folkenes herskere undertrykker dem, og stormændene bruger magt over dem. Slik skal det ikke være blandt jer. Tværtimod, den som vil blive stor blandt jer, skal være deres tjener, og den som vil være den fremste, skal være deres slave. Slik som menneskesønnen ikke kom for at blive tjent, men for at tjene og give sit liv som løsepenge for mange.